Yes. Jeg vil gerne lave en analyse af Bob Rock nummeret Kiss, skrevet af Prince. Og ja, til at starte med vil jeg sige, at den er skrevet i udvidet popform, altså intro, som vi ser her. Og så går vi på vers, så går vi på omkvæd, tilbage til vers, omkvæd. Her har vi omkvædet. Don't to be rich, to be my girl. Og så går vi tilbage på, og så går vi efter første omkvæd, så er det tilbage til vers, omkvæd, og så kommer der et kontraststykke, og så kommer der dobbelt omkvæd til sidst. Og ja, så kan jeg se, at bare for at tage verset her først, det går i tonika, som er A-dur. Og så omkvæd, det går, den tager jeg bagefter. Og så besætningen på nummeret, det er trommer, så er der bass og guitar, synthesizer, så kommer der noget kor, hvor stemmen også bliver vist her, og så er der Prince, der synger. Og ja, her har vi et riff, som går igen mange gange, og jeg vil også betragte det som et break. Der er det ligesom, det ses for eksempel blandt andet, hvor skal vi, der. Vi breaker her, og så kommer der koda her. Måske ikke koda, riffet. Og det er ligesom, ja, jeg kan kende det, fordi der er kun alle instrumenter stopper, og så går der bare det instrumenter, der spiller kun den her lige, det er, det er en halv takt plus en 8/del. Og så har vi noget, ja, det var riffet, og det er også, altså, jamen, det kommer altid efter de her breaks her. Så har vi vores hook, som typisk kommer i omkvædet. Og omkvædet, det er ligesom her. Det er det som, jamen et hook, det er ligesom der, som folk, det er måske det sted, som folk bliver ved med at nynne med på, når sangen er slut. Og det er måske også den, der lige griber stemningen, og som folk kommer ud og danse til, og ja, det er det, de måske primært synger med på. Og jeg vil sige, jeg vil måske sige, det er det, you don't have to be rich to be my girl, you don't have to be cool to rule my world. Og det hænger bare fast på en eller anden måde, og så synger han her i falset. Det er noget, folk husker rigtig godt. Og så det vil jeg sige er hooket i den her sang. Noget, der jeg synes også, det er ikke vist her på noget billede, så vidt jeg kan se, men noget, der også er godt kunne være et hook-agtigt. Det er i hvert fald noget, som jeg synes det hænger lidt fast i hovedet, og samtidig giver en del til nummeret. Det er, der kommer, ja, jeg ved, sådan marimba, lyder det som.
Det starter med at komme ind i første vers ved ved 1 minut og 10 sekunder til at vare cirka til 1 minut og 17 sekunder inde på mp3 filen, som fulgte med hertil. Og så går den tilbage over til koret efter 1 minut og 17 sekunder. Og så så kommer vi ned til det kontraststykke, som er ved takt. Jo, og så kommer der kontraststykke, hvor vi ser noget, jamen det er xylofonspil, bliver måske lidt mere fremtrædende, og der er lidt mere kor på. Og så er der også guitar solo, og senere hen, hvor guitaren jammer indover. Jamen altså fungerer lidt som call response på hvad Prince synger. Og så gimmicks. Der synes jeg lidt, at der er noget jamen hvad er der? Der er sådan han kommer med sådan kys. Det kommer inde i breaksene. And your kiss. Det er ikke noteret på noget billede, men det har jeg ligesom kunne lytte mig frem til. Og det er et af stederne, hvor det blandt andet kommer. Og så er der også hen over op i starten, hvor han siger noget, ja, og vi har også koret, der nogle gange går over og siger, det lyder sådan lidt dissonerende på en eller anden måde, hvor jeg synger, og det lyder egentlig ikke godt, men samtidig giver det noget egentlig pisse fedt til det her stykke musik. Ja, man kan sige, jamen over her i slutningen, så har vi og kontraststykket. Som sagt, så har vi den her guitar her, og der bliver skruet op for det hele. Og så i slutningen, så ligesom om, så der er lige blevet skruet op for det hele. Og så til sidst, så fader vi. Men ja, sangen går i, verset går i tonika, som er A, dur. Der er så sat en 7'er på her. Og fortsætter i A-dur. Så går den over og spiller. Så går den over til D7, som er subdominanten. Og bliver i den tilbage til tonika. Og så går vi på omkvædet. Og der går vi over på dominanten. Til subdominant. Tilbage til dominant. Dominant. Og så meget dominerende dominant. Og så tilbage til, så vil den gerne hjem. Og det bliver så tilbage til tonika, som er A-dur med en 7'er på. Og det er ligesom funktionsharmonikken heri. I vers og omkvæd. Og så slutter vi så typisk, ja, så der er en tendens til, at vi så slutter vi det ligner på nodebilledet, så slutter vi som af med en så ved anden volte i slutningen af den, så spiller vi
så tonika med 7'er, og så en 9'er på. Og 9'eren går op og virker meget dissonerende. Og så vil jeg sige, at lydbilledet, det er meget sparsomt. Og jamen, de samme rytmiske figurer går nærmest hele tiden igen. Du ser i bassen starter vi her med en 8/8 node, 8/8 pause, 2/8, så er der 8/8 pause, 8/8 pause, og det fortsætter ligesom hen her i bassen, så og det gør også bare sådan, der er ikke, det virker ikke sådan, der sådan sker så meget der, men det er også, det er bare fedt, fordi det er funk, og funk er også sådan, det skal bare have et fedt groove, og altså, ja, beatet, trommebeatet, det går i 4/4. Så den er, og det er ligesom groovet. Bassen, trommen, jeg tror, det er en form for synthesizer bass, der har jeg kunnet lytte mig frem til, der holder bunden og groovet. Så har vi en guitar, den spiller, hvor har vi den? Den spiller, der, og det lyder, det lyder sådan meget, den starter med ligesom slå an her, det her tilfælde, så er det, ja, A7, slå tonikanen an, og så er det der, det, jamen, der er sådan ego på-agtig effekt. Jeg skulle lytte den frem til. Jamen, og så har vi Prince her, som kører vokalen og har den her meget karakteristiske falset. Det var lige hans storhedstid, hvor han, ja, det var lige hans stortid, hvor han her i, hvad var det årene, det er en storhedstid midt 80'erne, og det var her, hvor altså, han var kendt for, at det var sådan meget eksperimenterende, og det var også lige midt i den storhedstid, hvor han indspillede Kiss her. Ja. Så det er et godt eksempel på rigtig 80'er funk. Vi har synthesizeren, vi har synthesizer-bassen, og vi har, hvad har vi mere? Så har vi, ja, lyden af det. Der står også medium funk, så der er sådan meget de her funk-rytmer. Også godt tegn på, altså netop den her tidsperiode, hvor der blev eksperimenteret meget. Man havde ikke oplevet både altså Prince, som gik for at være lidt ekstrem i hans tøj, outfit her. Ja, men så også det nye, han kom med. Folk var sådan lidt farvelige over det, men så straks fløjt ind på at lå nummer 1 i 2 til 3 uger, mener jeg, på Billboard hitlisten, som jo er vigtigste i verden.